Hvordan forholder du dig til den kritik, der er af din styrelse i medierne på baggrund af den undersøgelse fra Danmarks Statistik om ligestilling i det offentlige, som lige er blevet offentliggjort? Okay, altså det vi gør, det er i hvert fald at erkender kritikken og ser det som mulighed for at forbedre. Og som det fremgår i den nye bekendtgørelse i 2022, er der klare forventninger om at øge andelen af kvinder i ledelsespositioner, både i det offentlige og det private i organisationen. Så det vil vi prøve at forbedre. Hvordan vil I fremme en mere ligelig kønsmæssig sammensætning af ledelsen? Jamen, vi tager inspiration fra de bedste praksiser, som er fremhævet i udsendelsen om kønssammensætning i ledelse. Og det er, vi arbejder målrettet på at skabe en mere balanceret kønssammensætning i vores ledelse, som kan styrke vores organisation og understøtte vores mål om grøn omstilling. Og er I ikke bekymret for det signal, I sender i forhold til at være et attraktivt karrierevalg for kvinder? Jamen, det er klart, at vi skal gøre mere for at være et attraktivt karrierevalg i vores, eller for kvinder i vores ledelse. Men derfor tager vi aktivt ansvar for at forbedre os og gøre det muligt for at gøre det som en attraktiv arbejdsplads i vores styrelse. Okay.